En dag sagde Jesus til sine disciple: Det kan ikke undgås, at nogle falder fra troen. Men ved dem, som er skyld i, at andre falder fra. Det ville være bedre, om de blev kastet i havet med en møllesten om halsen, end at de får en af de svage i troen til at falde fra. Pas derfor på, hvordan I lever. Hvis din ven forsynder sig imod dig, så konfronter ham med det. Hvis han hører på dig og beder om tilgivelse, så tilgiv ham. Selv hvis han forsynder sig 7 gange om dagen, skal du tilgive ham, for så vidt han angrer og beder om tilgivelse. Apostlene sagde nu til Jesus: Giv os mere tro. Jesus svarede: Var jeres tro blot som et sennepskorn? Kunne I sige til morbærfintræet her: Ryk dig op og slå rod i havet, og det ville adlyde jer. Forestil jer, at en mand har en slave til at arbejde i marken eller passe får. Når slaven kommer hjem efter dagens arbejde, må hans herre så vil sige til ham: Kom her og sæt dig til bords. Nu skal jeg sørge for, at du straks får noget at spise. Nej, han siger: Tag et forklæde på og lav aftensmad til mig. Efter jeg er færdig med måltidet, kan du selv tage dig noget at spise. Siger man tak til en slave, fordi han gør, hvad han har fået besked på? På samme måde med jer. Når I har gjort, hvad jeg har befalet jer, skal I sige: Vi er jo bare slaver og har kun gjort, hvad vi fik besked på. På sin vandring mod Jerusalem fulgte Jesus på et tidspunkt grænsen mellem Galilea og Samaria. I nærheden af en landsby kom 10 spedalske hen imod ham. De standsede op et stykke fra ham og råbte: Jesus, mester, vær barmhjertig og gør os raske. Han så på dem og sagde: Gå hen til præsterne og lad jer undersøge. Mens de var på vej derhen, forsvandt deres spedalskhed. En af dem vendte tilbage til Jesus, da han så, at han var blevet helbredt. Og på vejen lovpriste han Gud med høj røst. Han faldt på knæ med ansigtet mod jorden foran Jesus og takkede ham for, hvad han havde gjort. Det var en samaritaner. Jesus spurgte: Blev de ikke helbredt alle 10? Hvor er de 9? Er den her fremmede den eneste, der er kommet tilbage for at give Gud æren? Så sagde Jesus til ham: Rejs dig blot og gå hjem. Din tro har frelst dig. En dag spurgte farisæerne Jesus: Hvornår kommer Guds rige? Guds rige kommer ikke sådan, at man kan se det i det ydre, svarede han. Der er ingen, der vil kunne udpege det og sige: Her er det, eller der har vi det. Guds rige findes allerede midt iblandt jer. Senere sagde Jesus til disciplene: Der vil komme tidspunkter, hvor I inderligt vil længes efter, at menneskesønnen skal komme, men I skal holde ud. Nogle vil sige til jer: Se, der er han, eller her er han. Men I skal ikke tro på det. Lad være med at løbe efter den slags. Den dag menneskesønnen virkelig kommer, vil det være som et lyn, der oplyser himlen fra den ene ende til den anden. Men først skal jeg gennem mange lidelser og forkastes af dem, som ikke tror på mig. Som det gik i Noas dage, vil det gå ved menneskesøndens komme. Dengang fortsatte de med deres fester og bryllupper, lige til Noa gik ind i arken, og vandmasserne pludselig kom og udslettede dem alle. Eller som det gik i Lots dage. Folk holdt deres fester, købte og solgte, plantede og byggede. Lige til den dag, da Lot gik ud af Sodoma, og det pludselig regnede med ild og svovl fra himlen, så alle blev udslettet. Menneskesøndens komme vil ske lige så pludseligt og uventet. Den dag vil de, der opholder sig uden for deres hus, ikke have tid til at løbe ind for at pakke.
og de, der arbejder i marken, vil ikke have tid til at løbe hjem og hente deres ejendele. Husk på, hvad der skete med Lots hustru. De, der klamrer sig til livet, vil miste det. Men de, der er parat til at give afkald på deres jordiske liv, vil få det evige liv. Når det sker, vil to mennesker sove i samme seng. Den ene bliver taget med, den anden bliver ladt tilbage. To kvinder vil hjælpe hinanden med at male korn. Den ene bliver taget med, den anden bliver ladt tilbage. Hvor vil det ske, herre? Spurgte disciplene. Hvor gribene samles, der er ådslet, var Jesus svar. Jesus fortalte derefter disciplene en historie om nødvendigheden af altid at bede og ikke miste modet. Der var engang en dommer, som ikke frygtede Gud og ikke tog hensyn til folks rettigheder. I byen boede også en enke, som blev ved med at opsøge ham. Den, som har forbrudt sig imod mig, skal dømmes og straffes, forlangte hun. Længe afviste han at foretage sig noget, men til sidst sagde han til sig selv, selvom jeg er ligeglad med Gud og mennesker, så må jeg nok hellere afsige en dom, siden hun bliver ved med at besvære mig. Ellers ender det vel med, at hun overfalder mig. Og Jesus fortsatte, når den korrupte dommer siger sådan, tror I så ikke, den barmhjertige Gud vil lytte til sine udvalgte, der råber til ham dag og nat, og dømme dem, der mishandler dem? Jo, han vil straffe de skyldige, og det vil ske i hast. Men hvor mange vil holde fast ved troen, indtil menneskesønnen kommer tilbage,